Jeg hedder Maria, og det er mig, der laver Brasil her på klinikken, sammen med Pernille, som pt. Er på barsel. I dag vil jeg lige vise jer, hvor sådan en brasiliansk voksbehandling den foregår henne. Man kan have rigtig mange spørgsmål, hvis man overvejer at få en brasiliansk, og jeg håber, at den her video kan være med til at give jer svar på lidt af det. Kom vi bare med, så skal jeg vise jer rummet. For det første så har vi jo en solid dør, en lukket dør. Det er rigtig rart, når man skal ligge og være afklædt, at man er sikker på, at der er ordentligt lukket af. Her har vi briksen med et rent stykke legepapir på, hvor du kommer til at ligge. Der vil altid være et håndklæde, du kan tage over dig, så man ikke føler sig for blottet. Jeg bruger en specialvoks, når jeg vokser Brasil. Det er et sart område, og en almindelig gammeldags stripvoks kan være meget hård ved huden i sådan nogle følsomme områder. Voksen er sådan en tyggegummikonsistens, lun at få på og meget mild mod huden. Som sagt, så skal du ikke bruge nogen strips. Når voksen er smurt på, så skal den simpelthen bare tørre. Det tager cirka 30 sekunder til 1 minut, og så trækker man den af sammen med hårene. Og det er en rigtig blid og skånsom måde at gøre det på. Selvom vi bruger en rigtig mild voks, så er der jo selvfølgelig nogle ting, man skal være opmærksom på, når man fjerner hår. Fordi det er et traume for huden, når man river hår ud. Til hver enkelt hår, der er der en lille nerve, en lille muskel og et lille blodkar. Så det er helt normalt, at der efter en voksbehandling vil være lidt rødme. Er hårene meget kraftige, kan der også forekomme bittesmå blødninger fra hårsækken. Og det er ikke et tegn på, at huden er i stykker. Det er simpelthen et tegn på, at vi har fået hele det kraftige hår med op. Det er vigtigt at pleje huden derhjemme imellem voksbehandlingerne. Det du skal, det er, at du skal eksfoliere huden, så der bliver fri passage for de nye hår til at komme frem. Du kan bruge en hamphandske eller en skrub eller en eksfolierende creme, og vi har alle 3 dele her i klinikken. Tak fordi du så med. Jeg håber, at denne her video har været med til at give dig nogle svar på dine spørgsmål. Hvis du har andre spørgsmål i forbindelse med brasiliansk voksbehandling, skal du altid være velkommen til at komme forbi klinikken eller ringe herned. Vi vil hellere end gerne svare på dine spørgsmål og hjælpe dig med at finde den helt rigtige behandling.